Hej og velkommen til videoen om substantivers flertalsdannelse, altså navneords flertalsdannelse. Hovedreglen for substantivers flertalsdannelse er, at der bliver tilføjet et s på stammen, altså at house bliver til houses, cat bliver til cats og dog bliver til dogs osv. Der er nogle enkelte afvigelser fra hovedreglen, og dem vil vi så komme ind på nu. En af afvigelserne kan være, hvis at et navneord ender på en vislelyd, som f.eks. brush og kiss, så bliver der tilføjet es, så brush bliver til brushes og kiss bliver til kisses. Når et substantiv ender på konsonant plus o, bliver der også tilføjet es, så tomato bliver til tomatoes og potato bliver til potatoes. Efter konsonant plus y forsvinder y, og endelsen bliver til ies. For eksempel baby bliver til babies, og fly bliver til flies. I substantiver, der ender på f eller fe, forsvinder f, og endelsen bliver til ves. For eksempel wife bliver til wives. Det gælder 13 ord. Det er wolf, loaf, thief, calf, half, knife, life, wife, elf, shelf. Andre substantiver, der ender på f eller fe, den har flertal efter hovedreglen. Save, fe, bliver til saves, og chief med f bliver også til chiefs. Enkelte ord har en helt uregelmæssig flertalsdannelse. Det vil sige, at fra ental til flertal skifter stamvokalen. For eksempel woman bliver til women, og mouse bliver til mice, foot bliver til feet. Nogle substantiver har samme form i ental og flertal. Det er blandt andet en del navne på dyr, som for eksempel sheep, salmon og deer. Substantiver, der ender på ics, har kun én form. Det er for eksempel mathematics og politics. Kollektiver. Ved kollektiver forstås navneord, der både kan ses som en samlet helhed eller en samling af enkelte. I første tilfælde, the crew had not had water for a week, er det en samling af enkelte, da man kan sætte they ind i stedet for the crew, så det er they have not had water for a week. Nummer 2 sætning, the crew has not been signed on yet, er en helhed, da man kan sætte it ind i stedet for the crew. It has not been signed on yet. På engelsk bruges noget, der kaldes logisk flertal. Her er et eksempel. They lost their lives hedder det på engelsk, hvor man sætter lives i flertal. På dansk hedder de mistede livet, hvor livet er i ental.